Come on, Christian. Du ser da fra skud. Og han vinkede lige til kameraet også. Prøv at bare stikke det ene ben op i der. Bare se her? Ja, lige her. Så, så skal vi have fat i de seler, der lå hernede. Bund den der. Sådan, så er der en over den anden side. Det er så lidt vigtigt at lige stramme, fordi at det bumper lidt hen ad jorden, hvis man, det kan også være roligt i luften, det er det ikke i dag, men så skal man jo ikke rykke for højt endnu. Men der kan jo være nogle større mennesker, de kan banke ud op i den der, så ja. Så her ikke også, der er lige nogle spørgsmål. Det er en mikrofon, ja. Så trykker man på den knap der. Det er sådan en bombe. Ja, lige præcis. Ej, så kom computer. Ja, det her, det er højdemåleren. 1, 2, 3, 4, 5 meter. 500 meter. Og fartmåleren, det er 40, 60, 80, 100 km i timen. Og vi flyver sådan op i starten ca. 120 km i timen. Det er du er klar. Det var godt. Det er nok ikke en pilot. Det er en snak. Og du spændte godt fast der. Ja. God tur, Christian. Ja, en fabelagtig tur. Nå, Moster, hvad mener du? Så hænger han deroppe. Helt vildt. Det er så fedt. Jeg håber, han lyder så pilot, hvordan var det? Det var super fedt. Åh, det var super fedt. Det var godt. Det var. Ja, der var lige lidt termik, så vi kunne hænge lidt i. Sådan meget stille og roligt, men alligevel. Det synes jeg faktisk, vi gjorde rigtig godt. Det var godt. Det, var, det var overgik der vores forventning. Ja, det var godt. På grund af vejr, der er det faktisk ikke, hvor lang tid vi fløj, men 13 minutter. Ja, okay. Tak for turen. Ja, velkommen. Kom igen. Sådan. Og så har det stille deroppe, eller var der meget lavt? Altså, og jeg er fra Vejamuligheden. Ja. Og så var det bare helt nede, fordi der var så stille, og man kunne bare så snakke. Ja. Så vi sad og snakkede sammen bare sådan lidt. Ja, man sad og snakkede. Og så spurgte man, hvor jeg kom fra. Det var Horsens. Så
Jeg har lige hentet, du ser Horsens stor, og det var helt... Kunne du det? Ja. Hvor fedt. Hvad så du ellers? Vi så også Fylde og Lutheren. De kunne man også se sådan. Ja. Og så alt muligt. Ej, det var fedt. Ja. Sådan. Der er noget, igen, eller hvad? Så er det sådan, at hvis du kommer med det der inden for en måned, så kan du få en flyvning på 100 kroner. Ting, ja, der kom. Det gør det jo lidt billigere, ikke også? Du får den her også. Værsgo. Må jeg lige se, Christian? Bare et. Prøv lige at gøre det der igen. Så kører vi. Så er vi ankommet til Gorilla Park. Der sidder en gorilla her. Der sidder en gorilla der. Men inden vi skal kravle, så skal vi spise. Så sørger lige for den over hoftebenet. Og så spænder vi den altså bare rigtig godt til. Når jeg siger rigtig godt, så er det fordi den kommer til at sidde stramt. Den skal sidde endnu mere før. Det vil sige... Som sagt, så kommer det til at hele det her kan lide, længere vi kommer. Det her, det kommer til at give lidt mere mening, lige at starte. Vi skal bare over her. Isen, isen. Der er ikke flere. Godt, moren ikke ser det her. Ah, så er der en græse. Åh, oh, okay. Der er dyb koncentration her. Og man hænger bare i de to. Det er godt, moren ikke er her. Bror, jeg brækker noget, hvis jeg falder ned. Den kører ikke særlig stærk. Easy peasy. Ah, der hænger man da godt, hva'? I ser godt nok cool ud, I så det godt. Så er der ved at være mad og sagde. Det må så være en passende afslutning på dagen at få lidt mad.